Mens mange formentlig fortsat plejede tømmermænd under dynen, havde omkring 100 mennesker trodset både ruskende regn, blæsevejr og for nogen endda et vækkeur. En gammel drøm, der er gået i opfyldelse i år, for jeg har aldrig været tidlig aften nytårsdag før. Alle var de mandag på den første dag i 2018 samlet på Nordstranden i Kerteminde til det årlige nytårsdag. Et arrangement, som Kerteminde Ugeavis og Nordstrandens Brolag hvert år arrangerer. I år for 20. gang. Jamen altså, det er jo en tradition for dem, som er vinterbader. Og når jeg siger vinterbader, så er det vinterbader. De klæder om på stranden, de tager tøj på stranden, og de kører hjem herfra. Mange var hurtigt i og hurtigt op igen, hvor de svøbte sig i håndklæder og kåber og varmede sig på kaffe og gammel dansk. En enkelt skulle dog lige i igen. Jeg skulle lige ud og måle vandet, men så fik jeg videre, at det var blevet målt. Så... Og hvor koldt var det så? Det sidste er 5 grader. Og selvom Storebælt er gysende koldt, er vinterbadning et hit og dagens arrangement en succes. Det er hele dagen, der bliver meget bedre, når man har været i vandet dernede om morgenen der. Du bliver født på ny faktisk. Du bliver et helt bedre menneske af det. Det er altid et smil på læben. Vi vil komme til at holde det her i hvert fald i min tid, det er jeg helt sikker på. Og langt efter det også, det er jeg helt sikker på.